Det lyder som min livshistorie. Ja, ja. Altså, til det er det eneste, jeg har at falde tilbage på. Åh nej, har jeg booket fucking opera? Jeg vil ikke mere, jeg kan ikke mere. Se nu, det er et menneske. Goddag, mine damer og herrer. Det er endnu en dag i Benjamin Haus liv. Det er kanalen Danmarks største YouTube. Vi befinder os lige nu omkring Dronning Louises Bro i København. Og jeg vil gerne ud og have nogle gode råd. Et godt råd er jo bare et råd, der er godt. Så hvor med alting er, vi skal på date med livet i dag. Er det en blind date? Ej, for jeg kører bil. Vi skal ud og snakke med nogle mennesker. Vi skal have nogle gode råd til den forvirrede seer. Jeg snakker til dig, den forvirrede seer. Du kan godt være godt menneske, selvom du er forvirret. Skal jeg gå den ene vej? Skal jeg gå den anden vej? Der er håb. Der er et håb derude. Lad os spørge håbet. Sig håb. Hvad siger du? Har du en god idé? Hvad kan man gøre? Hvad skal jeg lave, når jeg bliver voksen? Når jeg bliver gammel? Det er aldrig for sent at skifte spor. Det har min mor altid sagt. Skift spor, med mindre at du er et tog i høj fart. Så skal du blive på det samme spor. Så sæt farten ned, og så kan du skifte spor. Se, hvad der sker. Nu skal du ud og snakke med nogen. Ikke? Jeg står her med en gigantisk OG inden for dansk musik. Easy Cut. Lavet en platinplade for Tupac blandt andet. Den hænger derover. Et godt råd, du vil ønske, du selv havde fået, da du var yngre. At lære at sige nej. Og hvis man kan lære det i en tidlig alder, det kan være nej til forældre, det kan være nej til arbejde, det kan være nej i det hele taget. Så tror jeg, man kan komme længere, end hvis man bare siger ja til alt. Lav din egen ting. Lav det, du er glad for. Det er passionen. Det er kæmpe metafor for livet. Lav din egen ting. Passion. Find din passion. Jeg var ude at spille fodbold. Det kunne jeg ikke finde ud af. Ja. Så begyndte jeg at spille basket. Det var jeg lidt bedre til. Ja. Så fik jeg nogle dårlige vaner med nogle dårlige venner. Ja. Det var jeg lidt god til. Det lyder som min livshistorie. Ja, ja. Og så begynder jeg at møde nogle drenge ind på noget, der hedder Rust. Et spillested, hvor musikken begynder at tale til mig. Så fandt jeg lidt en passion i det. Noget af det, som jeg har lært allermest, som jeg ikke har gjort, men som jeg øver mig i hver eneste dag, det er et at stå ved mig selv. Ja. Også selvom jeg kan være forvirret. Ja. Ja, præcis. Det er man. Det er jo grundmenneskeligt. Og så er der den helt gode, gamle kliché. Det er, prøv nu for helvede at være i nuet. Nyd livet. Ja. Du overlever det alligevel ikke. Det er smukt. Solen er så rød, mor. Og skoven er så sort. Fordi jeg er ud af en sportsfamilie, så er det sådan noget med, hey, hvis du vil være den bedste, så skal du også træne hårdest. Og du skal give mest. Og du skal være villig til at gå forbi det punkt, hvor det gør ondt, og du tænker, jeg vil ikke mere, jeg kan ikke mere. Der er ikke medalje til alle. Alle kan ikke få en medalje. Nogen kan godt få en medalje, men det er fordi, de har vundet. Og man kan godt få et klap på skulderen. Ja, ja. Du kan sagtens få et klap på skulderen. Du må også gerne få et stykke pizza, men du får bare ikke nogen medalje. Har du tænkt over, at i film, som dommedagsfilm for eksempel, eller sådan noget, ikke? Hver gang de så skal vælge transportmiddel, så ender de enten med en hest eller bil, hvor de skal så sutte benzin ud af alle mulige andre gamle biler. Der må der stå en cykel. Glæden ved at hjælpe er lidt ligesom glæden ved at spise gravet laks. Det er fed mad, men det er også sund mad. Det er fedt, og det er sundt. Og hvad er lykke? Nå, men så føler jeg mig lykkelig. Hold da kæft, du ved. Nu så tjente jeg så mange penge, eller ja. Så mine børn er så glade, og så ser jeg Christoffers Instagram, ja. Og så tænker jeg, jamen, hvor er jeg så lykkelig? Solen er så rød, mor. Vi har jo et lille udtryk iblandt min vennekreds. Mange af os har oplevet nederlag og mavepuster og nejer hele livet, indtil det lykkes. Så vi er kakalakbanden. Vi tilpasser os, uanset hvad vi får, hvor vi er. Kakalakbanden. Ja. Jeg føler mig som en del af kakalakbanden. Ja, jeg har ikke fået nogen invitation, men jeg føler mig. Du ved jo ikke, om det her det er det endedestination. Det er jo nok ikke endedestination i dit liv. Det dufter spændende. Så går man ned ad den sti. Det kan være, det er en blindgyde. Så går man tilbage igen. Ja. Det kan være, det er fedt, og du ser en ny sti. Så går du ned ad den måske. Mm-hmm. Og det er vel det, synes jeg. Det kan livet. Altså, at man ikke bliver bange for at navigere. At man tør satse. Jeg kan også nogle gange være bange for, at jeg mangler det der drive, der skal til, fordi jeg ikke har den der grådighed, agerighed. Ja. Jeg har jo aldrig gjort det, fordi jeg synes, jeg skulle have tjent penge. Nej. Eller have mange penge. Nej. Nu er det så fantastisk, at det er lykkedes. Det er et svinehæld. Ja, det er svine, det er det. Altså, det er der, vi er. Det var jo nok endnu en sang om kærlighed. Jeg så engang en koncert med jer til sådan noget The Voice eller andet inde på Nytorv Gammeltorv. I gik ind, og så smadrede det fuldstændig. På sådan en syg, på sådan en psykomåde. Det siger på en rigtig positiv måde, men en form for iboende svinehund, psykopati eller et eller andet i dig, der siger sådan, vi gør det her, og vi gør det. Altså, der er forskel på at gøre det. Nå, jeg gør det.
Ja, men gør det. Eller, jeg gør det. Godt råd at være lidt frygtløs, men måske. Det er spændende. Det synes jeg er rigtig spændende. Ja, der er jo ingen garanti for, hvad vi laver. Hverken før eller efter. Jeg føler mig heller ikke 100% sikret resten af livet. Nej, men, i form af det, jeg laver her. For nylig der prøvede jeg det gyldne tårn sammen med Melvin. Ja. Og jeg var sikker på, at jeg kom ind i Tivoli. Jeg skal ikke prøve det gyldne tårn, fordi jeg er ikke sådan en, der prøver det gyldne tårn. Nej. Så gjorde vi det. Hvordan føles det? Og det føles mega fedt. Ja. Og det er det paradoksale i livet. Nogle gange, selvom man ikke tør, så skal man ture alligevel. Vi har booket operaen næste år. Har I booket fucking opera? Ja. Det er top 5 af de fedeste venues overhovedet i Danmark. Det er helt enormt flot, synes jeg. Vanvittigt flot. Især hvis der så også kommer nogle mennesker derud. Livet handler om at hjælpe. Hvordan vil du hjælpe? Vil du hjælpe andre? Eller vil du hjælpe dig selv? Hvis du hjælper andre, så hjælper du også dig selv. Det er hemmeligheden i at hjælpe. Ja! Rådet er, det der lav noget, du synes er rigtig godt. Hvis det er at arbejde nede i banken og få en fantastisk god månedsløn og have lidt ro i livet på den konto, så er det fint. Hvis du skal lave musik eller sælge tøj, så er det også godt. Så kig ind i dig selv og have det godt med det, du laver. Hvis jeg skal vende om, så skal jeg være økonomimedarbejder i Danmarks Radio. Ja. Det er det eneste, jeg har at falde tilbage på. Åh nej! Ja. Hvad skal du lave på Ekstrabladet egentlig? Jeg skal ikke lave noget på Ekstrabladet, andet end at bare være der og være til stede. Og så kan Ekstrabladet sige, at de har mig. Det er dyrt. Det er pissedyrt. Du skal have blomsterkage, og så skal der hejses et flag. Nogle gange skal man lytte mere, end man skal snakke. Det sagde min farmor til mig engang, og så sagde jeg, ah nej. Det er mig, der snakker, farmor. Det er dig, der lytter. Så jeg kan håbe, det er et menneske. Er det et menneske? Det er en stol. Vi må lige lægge den her, og så tager vi den med på tilbagevejen. Jeg drømte, at jeg var Danmarks største YouTuber. Og så vågnede jeg. Og så var det lykkedes. Satan! Åh, nej! Nøjsomhed er en dyd, men vi ikke gør nok ud af. Nøjsomhed? Hvad betyder... Jeg kan huske, at jeg gik i klub på noget, der hedder Nøjsomhedsvej. Men du kan måske nøjes med, at... spille nogle koncerter og køre i en eller anden bil, og det er fint nok for dig. Ja. Hvis du så gerne vil køre i Ferrari for eksempel, så skulle du måske spille flere koncerter. Hvornår er vi nået til vejs ende med det her? Hvornår skal vi lave noget andet et eller andet sted? Ja, altså, ja. Det synes jeg er en nobel måde at begå sig på i verden. Jeg håber lidt, at den her video kan agere som et lille kunstprojekt til den lille lytter, til den lille seer. Du behøver ikke at se det, du kan også bare lytte. Du behøver ikke at lytte, du kan også bare se det. Hvis du kun ser dig og ikke lytter, så ser det sådan her ud. Men ved du, hvad jeg har fundet ud af, Benjamin? Det, der også er vildt, det er, at når du ikke stræber for meget efter noget, så kommer det til dig. Ja. Hvis du bare følger med flowet. Hvis du ikke stresser over det, er og går og panikker i det. Ja, og hvis du bare lader tingene ske og er i det, og lidt sådan lidt mindfulness-agtigt. Vi kan altid trække fra. Heller give for meget. Så jeg er vokset op med at give for meget. Heller, du kan altid trække fra. Ja, det er nemt at sige. Skru lige lidt ned. Ja, præcis. Og det er der så mange, der har sagt. Det gjorde jeg nu ikke alligevel. Nej, præcis. Heal dig. Frelser for soner. Sommeren er slut, så frem der overhovedet har været tale om en sommer. Det har der jo. Sommeren er noget, der bor inde i hjertet, har min mor altid sagt til mig, inden vi tog på camping. Eckhart Tolle siger, evnen til at give noget opmærksomhed er den ypperste form for intelligens. Og hvis man ikke har tid til at give alting den opmærksomhed, det kræver, så kan man jo godt føle, man går på kompromis, tænker jeg, med det vigtige i sidste ende. Jeg hørte faktisk Eckhart Tolles, altså nuets kraft. Ja. Men jeg hørte den på hastighed 2. Hvilket jeg tror er det modsatte af det, Eckhart Tolle gerne ville. Hvis man øver sig, så en dag kan man lave en Tupac platinplade. Det kan man så ikke. Det kan man nok ikke. Det kan man ikke mere, faktisk. Men det kan man ikke mere. Den er udgået, den mulighed. Ja. Men eller der er nogen, der siger, at han måske stadig lever på vej. Men det, det skal vi ikke gå længere ind i. Og så laver vi malerhjernen, og det bliver lavet en lade kolding for 15.000 kroner, og det kommer ud. Og lige pludselig eksploderer det, fordi det rammer alle gymnasieelever lige i øjenhøjde. Det er en metafor, fordi nogle ting skal laves i Kolding for 15.000. Og så må man se, hvad der sker. Det er ikke alle ting, der bliver lavet i Kolding for 15.000, der bliver en gigantisk succes. Men det her, det er altså vidnesmød. Det er en ret god metafor for livet. Og Nick & Jay-plak også. Vi blev simpelthen kaldt for techno. Og det er jo svært at forholde sig til i dag. Ikke? Men dengang vi startede, der var vi for techno. Vi måtte ikke engang få lov at spille på Crazy Daisy. Det er sjovt. Det er sjovt. Glæden bor, hvor glæden bor. Hvor bor glæden? Hvor bor glæden, siger de? Hvor bor glæden? Glæden bor, hvor glæden bor. Jeg lavede cirkusrevyen i 93. Hvor er det sygt. Prøv at tænke på det her. 93. Det er 30 år siden, lille menneske, der kigger på det her nu. Hold dig positiv. Og hvis du ikke holder dig positiv, så kommer vi efter dig. Sådan det. Og godt jeg kommer med. Ja, præcis. Danmarks største YouTube. Sådan er det. Måske er du ikke så forvirret længere derude. Der er ikke noget, der er sponsoreret her. Det er simpelthen bare gratis rådføring. Råd for større tryghed i samfundet. Råd for større familieforøgelse inden for genren optur og eufori. Skriv til mig, hvis du føler, du har brug for hjælp.
Hvis du har brug for hjælp til noget, skriv til mig. Jeg vil gerne hjælpe. Jeg gider ikke hjælpe sådan noget fjollehjælp, men jeg vil gerne hjælpe rigtig hjælp. Jeg kan ikke hjælpe alle på en gang, men jeg kan hjælpe, hvor jeg kan hjælpe. Og det er en ambition. Så vil jeg gerne ønske jer alle sammen tillykke med det næste nye flotte skridt, vi har taget den her gang mod at være Danmarks største YouTube. Vi er det allerede, men vi er det endnu mere næste gang. Ja.